Velkommen til vores podcast, Gaver fra jorden. I dag der vil Annie og jeg tale om en olie, som mange næsten forelsker sig i, første gang de dufter. Og det er nemlig Whisper. Whisper, den er lidt speciel, fordi den jo faktisk både fungerer som almindelig aromaterapi, men også fordi den jo faktisk er en naturlig parfume. Så jeg tænker bare, at vi starter med, at Annie fortæller lidt mere om, for eksempel, hvordan den er opbygget og i forhold til parfumer og sådan noget. Annie, vil du starte? Ja, Fortælle lidt? Ja. Whisper, når aromaterapi møder parfumeri. Ja. Sorry. Har du nogensinde prøvet en æterisk olie, der næsten føles som en rigtig parfume? Whisper er en af de mest sensuelle blandinger fra doTERRA. Mange forelsker sig i den, som Birgit siger, med det samme. Den er også Måske, fantastisk. ja, og måske er det, fordi den faktisk er opbygget næsten som en klassisk parfume. Når parfumerer skaber en duft, så arbejder de typisk med 3 lag, og det er topnoter, hjertenoter eller mellemnoter og basenoter eller basisnoter. Det er sådan lidt, hvordan man siger det. Men de 3 lag er ofte sådan, man opbygger en klassisk parfume. Topnoterne, det er de første, man møder, når man dufter til Whisper her. Og i Whisper, der er det blandt andet bergamot, og så er det en lille smule kanel. Og det kan man sige, bergamot, det giver en frisk og lys åbning, mens kanel tilfører varme og liv. Og det er jo også den der med bergamot er jo også sådan en, der har connection til det her med at elske os selv, som en del af de andre olier i den her også har. Ja. Topnoten er den del af duften, der straks vækker sanserne. Så kommer vi til, derefter kommer hjertet, og det er selve sjælen i parfumen. Og her finder vi blomsterne, og vi finder næsten dem alle sammen, alle dem, jeg elsker højt. Og det er rose og jasmin og ylang ylang. Og rose, den forbindes jo ofte med kærlighed, følelsesmæssig balance og åbenhed i hjertet. Og jasmin, det giver en dyb sensualitet og styrker selvtilliden, mens ylang ylang blødgør spændinger og skaber en følelse af ro og nydelse. I parfumehistorien er kombinationen af rose og jasmin faktisk noget helt særligt. Mange af verdens mest berømte parfumer er bygget op omkring netop de 2 blomster. Rose giver elegance og hjertedybde, mens jasmin tilfører varme, sensualitet og en næsten levende karakter i duften. Sammen skaber de et blomsterhjerte, som parfumerer i over 100 år har brugt i nogle af de mest ikoniske parfumer. Til sidst kommer såkaldt bassen, kan man sige, eller base note, eller bundnoter, hvad man nu gerne vil kalde det på dansk. Vi kan godt kalde det bassen, ligesom i musik. Og det er den dybe og varme bund, som bliver på huden i lang tid. Her finder vi patchouli, sandeltræ, vetiver, vanilje, kakao og labdanum. Disse ingredienser, de giver duften dens varme, jordforbindelse og sensualitet. Sandeltræ og vetiver, de virker beroligende på nervesystemet og enormt groundende, også især vetiver. Den kan nærmest være groundende på sådan en helt smertestillende måde.
Og så er den jo også rigtig god til sår. Det er den her olie jo også, hvis det kan vi lige sige noget om til sidst. Patchouli giver dybde, mens vanilje og kakao tilfører en blød og tryg sødme. Og det er faktisk sådan et hint for mange mennesker, det der med kakao og vanilje, fordi nogle gange er der mennesker, der virkelig elsker sådan noget som søde sager. Og ikke altid det virker, men nogle gange kan det faktisk virke for dem at bruge den her duft og smøre på i stedet for. Okay. Nå, det Ja, skal da prøves af. det skal nemlig prøves. Altså for nogen, men det er Ja. sådan lidt for sensitiv. Jeg er et chokoladeøre, men har man sådan en dag, hvor man er ked af det, så kan den godt gøre noget, og så kan man måske nogle gange godt undgå den helt store chokoladetur. Så kan man måske nøjes med den lille. Ja. Nej, Ja. det er jo fint. Det er en helt fantastisk ting. Ja. Fordi det er jo ofte, fordi vi er kede af det, vi får den der trang. Ja. Eller trætte, eller sådan noget. Der er den her god til at skabe noget ro og noget samling. En af de mest spændende ingredienser i Whisper, det er den her labdanum. Og det er en harpiks fra cistusplanten, som vokser omkring Middelhavet. I parfumer bruges labdanum som en naturlig ambernote. Det er rigtig, rigtig smart, for ellers skal man jo til at slagte kaskelothvaler for at få fat i amber. Men her, der bruger man labdanum. Den giver en varm, ravagtig dybde og gør, at duften udvikler sig forskelligt fra person til person. Derfor oplever mange, at Whisper næsten føles personlig, som om duften smelter sammen med huden og bliver ens egen. Man kan ikke mærke til det, når man dufter til forskellige mennesker, der har Whisper på, så dufter den meget, meget forskelligt. Okay. Ja. Og labdanum har faktisk også en fascinerende historie. I oldtiden samlede man harpiksen på en ret speciel måde. Man lod geder gå gennem cistusbuskene. Når de bevægede sig gennem planterne, så satte den klæbrige harpiks sig fast i deres skæg og pels. Okay. Derefter kunne man skrabe den af og bruge den i parfumer og røgelse. Det lyder måske lidt mærkeligt i dag, men labdanum blev faktisk en af de vigtigste ingredienser i nogle af verdens ældste parfumer. Okay. Og simpelthen fordi, at den har den der lidt amber virkende og lidt så man kan slippe for at slagte kaskelothvaler for at få fat i det der ambergris, som de har. Jeg mener, det er i halsen, de har det. Men i parfumeverdenen, der vil en duft som Whisper ofte blive beskrevet som en blomsteragtig orientalsk duft. Og det er det, man kalder en oriental floral. Det betyder, at duften den kombinerer blomster som rose, jasmin og ylang-ylang med varme og dybe ingredienser som vanilje, patchouli, harpiks og trænoter. Og man kan jo så også sige, at det her kanel her, det er jo også en del af sådan mere orientalsk ting. Netop den kombination er kendt for at skabe nogle af de mest sensuelle parfumer i verden. Den giver både elegance, varme og en følelse af dybde. Man vil sige, at en af de allermest kendte, det er sådan en som Shalimar. Den bygger lidt på de samme ingredienser. Den dufter bare noget mere pudret, og der er selvfølgelig, jeg mener også, der er ambergris i den. Men altså, det er også sådan en som Coco Chanel, for eksempel. Det er også sådan lidt det samme princip, den bygger på, og lidt de samme olier i virkeligheden, som vi har i Whisper, men Whisper, den er bare helt unikt. I dag fås Whisper kun som en roller. I gamle dage kunne vi også få den som sådan en almindelig flaske. Ja. Men her, der er den allerede fortyndet i fraktioneret kokonotolie, og så den er klar til at bruge, og nem at bruge direkte på huden, som en naturlig parfume, eller som vi kalder det, purefume. Ja. Men man kan jo stadig lege med duften. Hvis man for eksempel elsker rose, eller jasmin, eller ylang-ylang, så kan man i sin egen roller forstærke en af blomsternoterne
med et par ekstra dråber. Og man kan også tilsætte lidt wild orange, hvis man gerne vil løfte den lidt. På den måde, så kan man skabe sin helt egen version af duften. Ja, den er lidt tung, men nu For kan jeg nogen, godt ja. lide. Ja, nu kan Ja, jeg det godt kan jeg jo lide. godt lide, fordi jeg er jo et rigtig Ja, parfumeøre. ja, Så for mig kan de næsten ikke blive tunge nok. nej. Og jeg kan også bære nogle ret tunge parfumer, så for mig kan den faktisk næsten forsvinde lidt, men det er jo, jeg er jo sådan en, der kan bære nogle ret tunge nogen. Men Whisper kaldes ofte en blanding, der støtter den feminine energi. Og det må man sige, den kan hjælpe med at blødgøre hårdhed, skabe kontakt til følelserne og styrke nærværet i relationer. Men selvom den beskrives som feminin, så er det jo bestemt ikke kun en duft for kvinder. Den kan sagtens bruges både af kvinder og mænd som en naturlig perfume eller parfume. Ja. Og mange de oplever også, at den er dejlig at bruge om aftenen eller om natten. Især i perioder, hvor kroppen er i forandring. For eksempel i overgangsalderen, hvor nogle oplever varme eller uro om natten. Jeg bruger den tit om natten. Det er ikke altid, jeg har lyst til at have diffuseren køre. Så kan jeg godt finde på bare at rulle den her på. Og her kan Whisper føles virkelig beroligende og balancerende og afslappende. Når du siger, du bruger den om natten, eller hvor kommer du så på hen? Er det på nakken? Hvor jeg har lyst. Jeg har lyst. Jeg kommer gerne bag ørerne, og sådan de der steder, hvor jeg kommer parfumer på, og så måske lige på håndledene. Jeg skal have glæde af den også. Ja. Ja. Men altså, man kan putte den på håndledene, på halsen eller over hjertet. Ja. Og nogen smører den også på maven, hvis de har sådan lidt oppustethed. Så er der også nogen, der siger, at det kan virke. Men altså... Og man kan sige, at Whisper er jo på mange måder en bro mellem aromaterapi og parfumeri, og det er en af mine grunde til at elske den så højt. Det, at man kan skabe en så god duft, som er fuldstændig ren og naturlig, og man ikke risikerer alle mulige kunstige ting og sager i den, det synes jeg er fantastisk. Og den rummer blomster, træer, krydderier og harpiks i en harmonisk komposition. En duft, der både er blød, sensuel, varm og dyb. Og måske er det netop derfor, så mange forelsker sig i den. Whisper er ikke en duft, der råber højt. Nej, den gør det, som navnet siger. Den hvisker. Ja, det var det, jeg meget gerne ville fortælle om min yndlingsduft, Whisper. Ja, og den hører jo også til over hos mig som min yndling. Jeg bruger den, jeg bruger den for eksempel, hvis jeg skal have noget body lotion på, så kører jeg lige den der touch rundt i hånden, og så kommer jeg body lotion ovenpå, og så blander jeg det sammen, og så kommer jeg det på kroppen. Ja. Det kan jeg rigtig godt lide. Og så for eksempel, at man kan egentlig også, selvom den er, hvad skal man sige, selvom der er olier, eller den er fortyndet med franktioneret kokosolie, så kan man faktisk godt bruge den på en eller anden passiv diffuser. Eller hvis man render rundt med sådan et armbånd, der har en lavasten eller et eller andet, så kan man også lige komme den på der. Det kan de godt holde til. Det er noget andet, når vi snakker de rigtige diffuser. Det duer ikke. Nej. Men det, ja. Og den har sådan en lille sjov ting, fordi som jeg også nævnte, den er også fantastisk at smøre på sår. Ja, det er småsår. Virkelig god til. Og det er blandt andet, altså det er jo alle de her olier, der er gode til det. Men en af dem, der virkelig, altså rose og ylang er jo fantastiske til sådan noget. Men det er sandalwood også, men det er den her vetiver også. Den er fantastisk på sår. Ja. Og kan virkelig nogle ting, som nok lidt overset. Ja. Men jeg bruger den en gang imellem, hvis jeg sådan tænker, der er virkelig ikke noget, der virker, så plejer den her at gøre. Ja. Ja. Men for mig, der forbinder jeg den også med
for eksempel, altså som du også var inde på, det her feminine energiudtryk, man har, altså, øh, så den er for mig lige med selvtillid, men også samtidig meget, hvis man skal have fat i sine kreative evner eller sysler, så er den faktisk også rigtig, rigtig fin at bruge. Og den har også, nogle de oplever faktisk også, at man ligesom kan dæmpe, hvis man er ved, når man er ved at være vred eller irriteret, eller så den mester ligesom at få nervesystemet til at falde til ro, så man ikke måske hisser sig selv, eller hvis man er bare urolig af en eller anden årsag, men kan måske ikke helt sætte fingre på. Så det kan den også, altså bare egentlig at dufte til flasken, eller tage nogle dråber, eller rulle den i hænderne, og så bare inhalere den. Og så kan man selvfølgelig også bruge den, for eksempel hvis man får en til at massere sig, eller man laver selv massage på fødder eller hænder, eller hvor man nu synes, man kan komme til. Så det kan man også sagtens. Ja. Og så skal man jo så lige være ops på, at der er jo bergamot i. Ikke også? Der er Jo. noget med solen. Eller Ja. er den? Ja. Jo, det er noget med vores version af bergamot og sol. Der er faktisk flere versioner. Nogle versioner af bergamot, der har ikke problemet med sol. Okay. Men vores har. Men altså, bergamot er ikke en af de værste, men man skal selvfølgelig lige tænke over det. Men den er ikke lige så slem som lemon, eller altså, den er lidt på niveau med wild orange, som heller ikke er helt så slem. Nej, okay. Der er faktisk nogle af de her, der er delvis sikrende. Men altså, man skal jo være opmærksom, man skal passe på. Jeg kan ikke understrege det nok, men den er man kan godt bruge den, men man skal selvfølgelig, altså jeg vil sige, så skal man i hvert fald huske at have sin solcreme under neden, hvis man skulle finde på at bruge den. Ja. Og huske at smøre rimelig tit med sin solcreme og kigge sig i et spejl en gang imellem. Ja, men det er rigtigt, man må jo gerne lige være opmærksom, men altså, bergamot er ikke den værste. Men det lyder godt. Ja. Så tænker jeg, at jeg vil lige lave sådan en lille øvelse, eller ritual, eller hvad man nu kalder det, med jer. Og hvis du har whisper i nærheden, så tag lige låget af, og så prøv at sidde og dufte til den. Bare lige så stille. Sådan. Så prøv at lægge mærke til, hvordan duften føles for dig. Om du måske bliver rolig, glad, andre ting. Fordi det er, som Annie hun siger, at den duft her, den gør noget forskelligt ved hver enkelt person. Så må du gerne bruge rolleren i din håndflade, og så gerne gnide hænderne lidt mod hinanden. Og så fører du hænderne op foran næsen. Og så tager du 3 rolige vejrtrækninger. Gerne dybt ned i maven. Så må du gerne lægge dine hænder på hjertet. Og så spørger du stille dig selv om, hvordan det føles, når jeg giver mig lov til at bare være.
Jeg prøver bare at se og mærke lidt mere. Whisper, den bliver også kaldt The Oil of Femininity. Er det ikke sådan, det udtales på engelsk? Femininity. Femininity. Ja. Men det handler jo egentlig også om bare at give sig selv til at være lov til at være den, man egentlig er. Så det er jo, som Annie hun siger, det er ikke en, der råber højt. Den visker. Og det er måske derfor, vi er så mange, der er så vilde med den. Det tror jeg, det er jo også sådan en tid lige nu, hvor vi især, synes jeg, som kvinder, på den ene side, så er kvinden jo det stærke køn, men på den anden side er vi jo også det følsomme køn, og der synes jeg, den er super, super god til at støtte os i det her med at stå i os selv, Ja. og ikke ende i vores følelsers vold, men alligevel stå ved vores følelser. Mm. Det synes jeg, den er vanvittig god til. Ja. Jeg bruger den faktisk også nogle gange, når jeg mediterer. Ja, Der det gør synes jeg jeg også. ja, at den faktisk Fordi også rigtig god. Ja, fordi den har de der flere forskellige. Den har sådan en god balance i sig. Mm. Så derfor, jeg bruger den også. Jeg holder også meget af månen, når jeg mediterer. Det er faktisk den, det er næsten den, jeg ofte tyr til, fordi... Ja. Ja. Men så tænker jeg i hvert fald ikke, jeg har mere. Har du mere, du vil sige, Annie? Nej, det har jeg ikke. Nej, men Jeg vil gerne lige slutte med at dele den opfordring til jer. Hvis ikke I har prøvet den, så prøv den. Ja. Den er så fantastisk, jeg Det elsker er den. Ja. Og I kan jo række ud til enten Birgit eller mig, og så kan vi jo finde ud af det, hvordan I kan få en. Ja. Så det synes jeg virkelig, I skal gøre. Ja. Ja. Super. Ja. Tak for i dag, Birgit. Ja. Tusind tak for i dag. Hej hej. Hej.